Altså det som jeg står tilbage med er en stor inspiration. Både i form af nogle af de digitale virkemidler, som der er blevet brugt. Noget af det sådan helt lækre design, både i den grafiske formgivning og i nogle af møblerne og nogle af produkterne. Og så en fascination af tidens sådan nysgerrighed. Et af projekterne, The Empty Museum, handler om, hvordan vi kan gentænke den måde, vi har koloniseret verden i de sidste mange hundrede år. De vestlige museer giver de originale værker eller også objekter tilbage til de lande, hvor de oprindeligt hører hjemme. Og så det, vi ser, det er altså de samme objekter, men med vores app, bare digitalt. Altså for det første, så er designet af det. Jeg kan godt lide minimalismen og designstilen. Og så er oplevelsen ved at gå på museum, som er også bliver kaldt det tomme museum, men som faktisk er enormt fyldt med alle mulige forskellige objekter, men kun virtuelt. Et andet projekt, som er enormt interessant, er Retex. Og det handler simpelthen om, at rigtig meget af det tøj, som vi ikke bruger mere, det i den vestlige verden, det ender simpelthen i Afrika. 40% mener det var, det er simpelthen så dårligt, det ikke kan bruges, så det ender på store lossepladser. De har foreslået et cirkulært system, som virker enormt spændende og sådan på et strategisk højt niveau, men de har også helt konkret taget de dårlige tekstiler og bearbejdet dem om til nogle nye tekstiler. Så helt konkret har de simpelthen nogle helt nye typer tekstiler, som enten er lavet 100% af genbrugsstof og tøj og materialer fra den vestlige verden, eller 50%, hvor de så har tilsat 50% nyt materiale. Og det er bare en enormt spændende måde at arbejde med det, meget konkret, og det er også nogen, hvor jeg kunne mærke, at de har virkelig arbejdet meget med deres formgivning og deres håndværk. Det, der står tilbage, når jeg har set afgangsudstillingen og snakket med afgængerne, det er en nysgerrighed. Og for mig, så et af de vigtigste, hvis ikke den vigtigste sådan, ingrediens til at være designer, det er nysgerrighed. Fordi derfra, så begynder vi at undersøge, så begynder vi at komme med spørgsmål, og vi begynder så at komme med svar. Og det kan jeg se i alle projekterne. Det kan jeg se, når det er meget konkret, og det kan jeg se, når det er meget abstrakt, når det er meget strategisk, og det er meget sådan, jordnært og håndgribeligt. Og det er interessant, og det synes jeg er derfor, vi arbejder med design.